Så kan jeg sige hej, Pelle. Hej, David. Vi må have gjort noget ved det der studie, du har gang i. Der skal nogle trøjer op og hænge og noget. Det er en meget uinspirerende baggrund. Nej, det ser lidt bart ud, det gør det. Men sådan er det lige i dag. Så får vi 3 point i dag, spørger Lukas Nørgaard om. Ja da, det kan vi godt garantere herfra. Så Mathias og Lukas og alle andre, I hørte det først, David Møller direkte fra Right to Dream Park, at der er 3 point på kontoen. Er Pelle glad i dag? Og havde det været 10 minutter før, så havde jeg kunnet sige, solen skinner, FC vinder. Jeg var simpelthen inde og tjekke min vejr, fordi jeg tænkte, det var da helt utrolig varmt. 24 grader i Farum var der for et øjeblik siden. Nu er det blevet en lille smule koldere, men stadig helt utroligt vejr. Ja. Jeg synes selv, jeg er glad i dag. Det er Morten, der spørger. Det synes jeg, jeg har... Ej, det har haft en lille debat, det måske så meget sagt, men vi kommer tilbage til, at jeg har haft en lille internetsnak med Lars Seier om det går godt eller skidt, så det kommer vi til at kigge på senere. Møller, hvad hedder det? Det er jo en kamp, hvor vi har 3 mand tilbage. Lerager, hvad hedder det? Bøjle og Sækker er tilbage. Falk rygtes også tilbage fra skade. Det er jo et helt andet hold end de seneste 2 kampe, især den sidste, som jo var ret skadespladet, også ret eksperimenterende på midtbanen. Men som alligevel gik godt? Jo, meget. Altså, en god halvleg. Resultatmæssigt. Vi spillede en god halvleg, der er det. Ja. Jeg kan også lige sige, at her under Corona Times, der fungerer alting jo lidt anderledes, så spillerne kommer også lidt senere til stadion, når der skal spilles kamp, og de er faktisk ikke kommet endnu herop. Jeg tror, jeg prøver at dreje lidt rundt på noget kameraværk, når bussen kommer. Så kan der er mange, se, der, er mange kan... der spørger til Kalle Møller, og nu ved jeg ikke, om vi ved noget overhovedet nej, ved, om jeg det. Jeg ved intet. Altså, nej. Men vores tese er vel stadigvæk, at Jes kommer til at holde fast i det valg, han har taget med Grydebust. Jeg synes jo, det er dumstædigt og barnligt, men det er det, vi tror, der kommer til at ske i de sidste 4 kampe. Ja, eller med mindre, der sker et eller andet fuldstændig crazy, ikke? Altså med bolden går igennem, eksempel. Der var nogen, der sagde på et tidspunkt, at når man kan sige, det at vi lukker mange mål ind i for øjeblikket, det er jo som sådan ikke nyt for nej. Det har vi gjort hele sæsonen. Det kan vi godt finde ud af, men, ja. Men der var en eller anden af vores kolleger et eller andet sted, der sagde, at han havde en dårlig redning tilbage. Ikke? Og ja, man kan sige, at nu har han holdt fast i ham, så kan han måske næsten så godt blive ved med det. Han sagde jo selv, da han skiftede keeper, at det var jo ikke bare lige noget, han gjorde hver dag. Så det tror jeg så også gerne, han har ville bevise, at så fik man også en chance, ikke? Ja. Men det kan jo lynhurtigt også gå hen og blive en del af et transfervindue osv., hvis man sætter en keeper på og tager ham med igen, så har man i hvert fald fortalt ham, at han har udspillet sin rolle, ikke? Og så skal man til at sælge ham og så videre, ikke? Men det gjorde Ståle jo også. Sat ham på og tog ham af, fordi han ikke var god nok. Altså, det er jo sket ikke. Jo, men det var så nærmest lige, da han kom, ikke? Men der er mange, der snakker guld og sølv og sådan noget, Møller. Jeg har jo, vi kan lige lukke ned. Vi ved ikke. Vi tror, at Grydebust står. Det tror vi, Jes holder fast. Det har vi sådan set troet, siden han kom på. Men jeg har jo lavet overskriften på den her. Hedder er noget stil med. Hvad hedder det? Er håbet om sølvrøde. Det kommer vi til at snakke mere om, men det snakker folk om. Der er også noget, der siger, at nu er guldet bare tættere på, men det er jo i hvert fald... Jamen det er jo det. Hvis guldet er tættere på, så er sølvet jo også. Det må det jo rent... ja. Hvis der er chance for guld, så må der jo også være chance for sølv. Ja. Så jeg tror bare, vi skal konstatere, at vi har 4 kampe tilbage efter. Det har vi 3 og stadig 9 point, og der kan ske mange ting, men sandsynligt er det jo ikke, at vi får... Det tragiske er jo, at der har været det der mellemrum i lang tid på 6-7-8 point, og Midtjylland har jo så dummet sig undervejs, så hvis vi havde undladt at gøre det, så havde det set meget anderledes. Det havde været sjovt med 3 point i Randers i den sidste kamp inden slutspillet og sådan noget. Der er masser af steder, man godt kunne have hentet nogle point. Der er et spørgsmål fra hvad hedder det, Poul Juhl, som jeg tror var ham, Poul, der var med igennem sidst, vi havde det her, den harme linje. Mm-hmm. Han spørger, nu skal jeg lige finde det, sorry. Tror I, at tattoo-shoppene på Pestegn har haft travlt efter i går? Man skal jo passe sindssygt meget på, hvad man siger, fordi folk er jo blevet så følsomme i fodboldverdenen, men man kunne jo måske give folk den credit, at selv derude er de blevet klogere. Det var en
Det er elastik i metermål, det der, mand. Forklædt som en sviner eller omvendt. Ja. Jeg skal jo lige fortælle dig noget helt andet sjovt, Pille. At herovre står der på den anden side af mig, nærmest, altså jeg facer ham, der står der en mand med et banner på sådan en LAN size, hvor der står afskaff uafgjort i fodbold, og det er vist nok noget, han har rejst med et godt stykke tid, og det er jo sådan en... Det, han er legendarisk, men han står, han er altså i farven i dag og plæderer for, at det sidste mål vinder. Men han bør tage til Amerika og se noget ishockey eller basketball eller hvad fuck, for det hører ikke til i fodbold. De kan glemme det. Det er jo netop lige præcis tanken om, at man kan skabe noget gang til sidst eller hele kampen på den måde. Ikke? Jo, men det vil jo ende i sådan nogle åndssvage straffespark fra midten og sådan noget pis, der har eksperimenteret med det før. Det skal jeg i hvert fald ikke bede om. Nej. Men han er en legendarisk fyr. Han er en legende. Han gør han sparer jo op en gang mellem og indrykker annoncer og helsider i tipsbladet og sådan noget. Det er sejt. Det er fandme sejt. Han ligner umiddelbart, men far for at genere ham, ikke en, man sådan lige overgår og interviewe, men man burde jo gå hen og tage en snak med manden. Det er der slet ikke nogen tvivl om. Og jeg kan altså rapportere, at spillerne ikke er kommet nu, og det var ikke er kommet. Det er jo sådan, det er jo også en slags tv at stå og snakke om, hvad der ikke sker. Ja, lige præcis. Det skal man jo også kunne gøre med alle de kanaler. Ja, lad os snakke om noget, der sker, Møller. Fordi der sker jo det, at... Ja, præcis. Der skal jo spilles noget fodbold, ikke? Så jeg sætter lige et skilt på her, så vi ikke ser på dig og mig mere. Det er simpelthen oddsene på dagens kamp. Altså 1,85 til FCK og 3,85 til... Det er et godt billede af Jonas Vind, det der. Til Nordsjælland. Det er et rigtig godt billede. Det er det. Jeg tror faktisk, de odds har ændret sig lidt, siden vi lavede skiltet. Ja. Hvis jeg lige skal være helt ærlig, så tjekker jeg lige imens. Men hvad fortæller de odds her, David Møller? Ja, men det siger jo, at vi er store favoritter. Den hedder altså, hvis jeg lige må afbryde, den hedder altså 1,68 til FCK og 4,55 til Nordsjælland er de opdaterede odds. Ja. Det er ret store favoritter, det må man sige. Ja, det må man sige. Nu kommer FC København til spillerbus, så hvis du sætter et billede på, så vil jeg prøve. Det gør, så kan vi da lige se. Rundt her. Bum. Så må du lave noget larmmøller. Kommer du ikke med noget altså, noget vores pyro? Stanley, han er ude og løbe, og der er nogle folk, der klapper og noget. Der er noget velkomst der. Ja, det lugter lidt af Superliga-bold, trods alt. Ja. Ja. Success is temporary, loyalty is forever, står der på bussen. Ja, hvem har skrevet det? Og vores ven Stani, han løber rundt herude. Det har de selv skrevet, bussen, men det er mig, der har opfundet det. De står måske de ud står her. Simpelthen ud her, det synes jeg lige, vi skal med. Det gør de. Lad os lige se spillerne komme her. Nej. Ja, det gør vi. Nu kommer manden. Nu skal du ikke stille dig lige foran vores... Kan du zoome lidt, så vi kan se dem? Kan du få en kommentar for nogen? Jeg kan bevæge mig lidt. Ej, det tror jeg sgu ikke, jeg kan her på en kampdag. Nu står han med sit uafgjort skilt der. Ja, lige præcis. Ja. Du er i forvejen upopulær, Møller, så der skal ikke så meget til. Ja, det er jo altså, når det går skidt, så kan det jo ske, man er kritisk. Der er altså et par FCK-fans, der har snedet sig ud og står her og jubler og klapper af spillerne. Det må man jo i den grad have respekt for. Der er en, der spørger med det odds der, om vi har fået Damien Døje tilbage. Nej, Peter Pam. Men vi har en mand, der hedder Vilcek, som har tænkt sig at score nogle mål i stedet for. Sender vi også lige lidt story her. Er det Jes, der kommer først ud? Der ja, Jes, han faldt ud i foran i bussen, og der er Okonomo, og jeg tror også, at Jes er på vej. Der har vi Kaufmann, som altså giver... ja, det kan vi lige starte med. Lige gang igen, det skal jeg ikke, afsløre, så... Der kommer en mand med det nye lækre hår. Hvem er det? Jamen, det er jo Darami. Kan I se noget? Ja, man kan godt se lidt, synes jeg. Ja, jeg tror godt, man kan se det. Det giver lidt, der er Nelson, men der kunne godt være gammel farvevej mere og Jonas Vind, stemning. Også med nyt lækkert hår. Ja. Jeg har også nyt lækkert hår. Der er nogen, der siger frem med romerlysende, Møller. Det synes jeg faktisk ville være på sin plads. Det er ikke meget galt. Ja. Hvad hedder det? Falk var jo altså i hvert fald... ud af bussen som den første. En form for omklædt, så og der er kaptajnen nu over at hente sin kuffert, og Kalle er i korte bukser, det ved jeg ikke, hvad man skal lægge. Råb Kalle på mål, bliver der sagt. Vi vil have Kalle på kassen. Det kunne du godt, Møller. Tror du ikke, du kunne komme der med sådan en sidste øjeblik? Der kommer Bundo Vilcek. Er Bundo stadig med den bus der? Det er fandme utroligt. Der er Bøjle. Godt at se ham igen. Ja. Thompson. Han er jo veludvilet og fuld. Sanka. Fuld vi gør.
lærer. Og de må simpelthen ikke gå ned og... Altså, har de et omklædningsrum, eller er jeg de klædt om hjemmefra? Ja, jeg tror, de har et omklædningsrum. Det tror jeg trods alt, de har. Det er så... Det er så meget. Bisgaard scorer i dag, er der en, der byder ind på. Det ja. Ville fandme være stærkt, Kasper. Var det alle mand, vi fik ud af bussen der? Jeg men tænker, jeg at vi skal tilbage til... ind i billedet her. Til programmet. Så går vi glip af, hvis der er nogen, der... Nå, der, Møller, der lad mig lige... Lad mig spørge dig. Lad mig svare dig om noget. Er du frisk på 5 hurtige påstande? Det synes jeg bare lyder smask lækkert med nogle påstande. Sådan, de kommer lige om lidt. Og alle ved jo, hvordan det går til. Jeg kommer med en påstand. David må kun svare ja eller nej, og så får han lov at begrunde sit svar bagefter. Påstand nummer 1, den kommer her, David. Brøndby er en seriøs guldkandidat. Du beder mig simpelthen om at kalde Brøndby seriøs. I hvert fald i forhold til at vinde guld i Superligaen. Så må jeg jo sige nej, fordi en useriøs guldkandidat, men det kan vi vende tilbage til. Det vender vi tilbage til. Med Brøndby sejr er håbet om andenpladsen væk. Nej, nej, nej. Håbet er aldrig væk, Pille. Påstand nummer 3. Stages præstationer mod AGF, altså de to kampe, hvor han bliver man of match, i hvert fald ifølge jer, der følger af Copenhagen Sundays, de bør give ham en startplads i dag. Ja, det synes jeg. Ja. Påstand nummer 4. Vi har det altid svært mod FC Nordsjælland. Nu skal jeg sige ja for at glæde dig. Så ja, det vil være sødt, hvis du spiller med. Du siger ja. Ja. Yes. Påstand nummer 5. Bøjle sender Sanka på bænken. Altså, det han er tilbage. Jeg tror det ikke. Nej. Nej. Det bliver spændende. Det glæder mig meget til at høre om. Vi går lige tilbage her, Møller, og får os to i billedet her. Hvad hedder det? Den første påstand lød jo som følger. Brøndby er en seriøs guldkandidat. Du får den lige på her, så ser man ikke mig. Du siger, det er de useriøse. Nej, og jeg står lige og leder efter FCK, så jeg kan se, når der kommer en startopstilling. Det er derfor, jeg lige står men jeg har også en laptop her. En laptop. En laptop. Jamen altså, jeg kan jo ikke stå og kalde Brøndby for seriøse, men de er jo selvfølgelig guldkandidat. De er et point efter, og alt kan ske, når græsset er grønt og bolden er rundt. Så jeg tror ikke, det er sandsynligt, men selvfølgelig kan det ske, desværre. Ja, altså hvad tænker du? Jeg synes jo Midtjylland er gået totalt i stå. Altså selvfølgelig så kan man sige at der er det gamle latterlige udtryk det her med at mål ændrer fodboldkampe, men det gør røde kort jo i den grad også, og det så vi i går. Jeg synes så også. Og det er ikke for at stå og pive. Jeg synes jo, ham der Radosevic, altså han kunne være kylt ud efter 30 sekunder. Han skulle sekunder. Have været ude. Det er der slet han skulle være ude. Og det er jo igen det her, jeg har det sådan lidt med det var der. Altså hvis det ikke skal fange de ting, så det er simpelthen... Men jeg ved så ikke, jeg er ikke var mand nok til at vide, for det skal fange røde kort, og det er faktisk det eneste, mener, de må fange hele kampen. Men jeg ved ikke, om det skal fange gul-røde kort, faktisk. Nej. Det er der måske lige nogen, der kan skrive her, som har styr på det. Og du skal kun skrive det, hvis du er helt sikker. Ja. Piet, han skriver, hvorfor taler I om Brøndby altid? Brøndby fylder jo i hvert fald, det har vi også snakket om det før, Brøndby fylder i hvert fald for mig som fan, det er en stor del af min identitet som FC København fan. Det er måske også fordi, jeg startede med at se FCK dengang, at Brøndby var leveret nogle gode resultater. Jeg vil ikke sige, at de var gode, de leverede nogle gode resultater, og vi leverede nogle lidt mindre gode resultater. Det er jo tit sådan i fodbold, at man har et, måske to hold, man rigtig, rigtig godt kan lide, og så har man som regel også et par stykker, man bestemt ikke bryder sig om, og hvis Piet han lige er vågnet fra sådan en komatøs søvn de sidste 28 år, så kan jeg fortælle dig, Piet, og tak fordi du altid er engageret og kigger med, at der er rigtig mange FCK-fans, der ikke kan lide Brøndby, og derfor så fylder Brøndby selvfølgelig meget i FCK-universet. Der er nogen, der synes, de fylder for meget, det er jeg godt klar over, men jeg synes, det er væsentligt at tale om, fordi for mig, der er det vigtigere, at Brøndby ikke bliver mestre, end at hvem der bliver, eller om der er nogen, der bliver. Der er en, der hedder Jesper altså, Meyer, som jeg kender relativt godt. Han spørger, Midtjylland går i stå, har de ikke lige smadret os? Kommer lige tilbage til det, Meyer. De er rystende dårlige, hvis man kigger på slutspillet i hvert fald. Er de gået fuldstændig i stå? Det har vi noget statistik det, der skete i går. Jeg ville jo gerne have set de to hold live. Der var så af corona-årsager, var der ikke plads til mig ude i presseområdet på Brøndby Stadion i går. Men jeg ville faktisk gerne have set begge hold live, men det havde jo været fuldstændig forfærdeligt at sidde derude. Og hele Danmark går jo også amok, når de vil have en kamp. Men jeg gider simpelthen ikke aviserne. Der larmer. Hvor de larmer. Festegnen, hold nu jeres kæft. Altså. Ja, der kommer en påstand mere her, Møller. Det er den, vi kalder påstand nummer 2.
Du får den lige her. Bum. Yes, sir. Kan du læse, hvad der står? Der står med Brøndby sejr. Er håbet om andenpladsen væk? Yes. Nej, altså, det synes jeg jo ikke. Jeg er jo forhåbningernes mand og super optimistisk, men det er klart, det er ikke blevet, det er ikke blevet nemmere. Men nu vinder vi i dag, og så er der som sagt stadig 9 point at spille om. Og lad os nu se, hvad der sker. Lad os se, hvad der sker. Jeg har brudt et løfte. Ja. Går det lige op for mig nu? Hvad er fordi det løfte? Vi har jo, jamen, jeg har jo lovet et sølometer. Ja, for fanden. Og det har jeg ikke med. Ja. Det må jeg bare sige. Og ja. der går jeg ind og svigter der. Det er jeg godt klar over. Det er jo sådan noget, der sker. Ja, det er ikke så godt. Det, hvis jeg er rigtig hurtigt, så har vi det med i en mandagstrænerne på en tirsdag i morgen. Vi skal bare lige være enige om. Altså, hvis jeg lige får lov at smide en stilling på her... Og det gør jeg jo, fordi det er mig, der bestemmer. Så er det en yndlingsstilling, eller? Ja, præcis. Jeg håber, det er stillingen, der kommer på her. Altså, 48 point har vi. Vi har måske 51, når kampen er færdig. Det er stadig 4 point op. Det betyder, at vi skal slå både Brøndby og Midtjylland. Ja. Altså, der er ligesom ikke, der er ikke plads til svinkeærner her. Nej, det tror det du simpelthen, at det kan lade sig gøre? Nej, og de skal jo så også dumme sig. Jeg har jo ikke afsløret, hvor jeg ville sætte pilen på sølometeret. Jeg tror ikke, der er en skyhøj sandsynlighed, men muligheden er der. Ja, okay. Ligesom så, der er folk, der tror, at FCK stadig kan vinde guld. Ja, folk er fantasifulde, det må jeg sige. Der kommer en her, Stages præstationer mod AGF, bør give ham spilletid. Bør give ham en startplads. Startplads. Ja, altså, der er jo opstået det her luksusproblem, som vi også var inde på i forhold til Boyle og Sanka, at han PT har dækket godt ind på nogle pladser, og hvor vi jo ser nogle spillere shine, når nogle andre har karantæne eller er skadet osv. Men jeg synes, han må finde plads til Stage, efter hvordan han har gjort det. Han har jo nærmest haft sit gennembrud for FCK nu her, ikke? Ja, det er da i hvert fald det, som Jes Torup, og det kan man så grine af, måske vil kalde en lille stime. Altså to gode kampe. Jamen, det, i streg. Det taler jeg gerne med på, det der. Jeg synes, det er fedt at stå og være optimistisk efter en kamp og en uafgjort og sådan noget. Det kan jeg sagtens være med på. De skal bygge nogle steamer sammen, siger de. Ja. Der kommer en påstand med her, det er nummer 4. Vi har det altid svært mod FC Nordsjælland. Du siger ja. Jamen det kan jeg jo få at glæde dig. Nej, men det, under Ståle var der jo det her narrativ om, at det var pissvært at spille i Farum, og han var sur på den plæne og så videre. Og da det gik godt, så var en uafgjort i Farum jo også et pissirriterende resultat. Men når man kigger på resultaterne, så har vi jo ikke tabt til dem i et stykke tid, men vi har haft udfordringer med at spille her. Vi har spillet uafgjort og sådan et par gange, men det er ved at være lidt tid siden. Og det skal jo ikke, det må ikke blive svært. Lad mig bare sige det sådan, det må det simpelthen ikke. Jeg har jo selvfølgelig, mod mænden, ikke? Møller, jeg har jo selvfølgelig kigget lidt på det, fordi det er jo sådan ting, vi snakker om hver evig eneste gang, vi skal møde Nordsjælland. Så har du det med at finde facts. Så siger du, men det er også, det bliver svært. Og sådan. Nu er jeg bare lige taget, og nu skal jeg se, om jeg kan ramme den rigtige grafik. Det kan være, at jeg lige skal zoome lidt ind, så brillefar her, han kan se med. Nu så kommer den her med, så jeg kan se, hvad der står. Hold da op. Det her, det er altså de sidste, det er fra 2019 og frem, der er et nederlag, der er rigtig mange grønne prikker der, der er selvfølgelig også nogle uafgjorte. Det er der. På udebane ser det faktisk ret godt ud, vi har ikke tabt på udebane til dem siden 18 eller sådan noget. Så det er bare for at slå den der ned, det er måske fordi, at man tror, at de skal være nemmere. Det er måske fordi, man tror, at de skal være nemmere. Jamen det er det, der er, altså der er 1, 2, 3 uafgjorte, ikke? Og der er 2 af dem på Right to Dream. Men Farum har jo gjort det til sit brand at snige sig med i top 6, og det gør man jo ikke ved at smide alle sine points, så de har selvfølgelig, de har drillet rigtig mange hold. Har også lige en, der minder om, at de jo slog både Midtjylland og AGF her for nylig, eller i slutspillet her, så de er jo, jeg tror, vi havde, da vi skulle møde dem sidst i 2-2 kampen. Ja, de har taget point for os, altså, I 2-2 kampen, der har jeg jo den her teori med, at det er ligesom at spille poker mod en, der ikke kender reglerne, ikke? Fordi de kan finde på hvad som helst. De ved ikke, hvad man ikke må. De ved nemlig ikke, hvad man ikke må, så de gør lige præcis, hvad det passer dem. Er du klar til påstand nummer 5? Det er, kan du tro, det er. Jeg skal bare lige finde den her, når den kommer der. Bam. Boyle sender Sanka på bænken i dag. Jamen det tror jeg ikke, og det tror jeg ikke, fordi at Sanka har jo også, han har jo også fået sådan en opblomstring her, efter han har fået noget spilletid og har været anfører og så videre, ikke? Så jeg tror, at han,
jeg tror, han finder plads på noget sæt til dem begge. Og det må vi jo så se, hvad det ender med. Og vi er jo beriget af det der med, at de ikke laver taktiske opstillinger mere, så vi ved ikke præcis, hvad de tænker. Men jeg tror, der både står Bøjle og Sanka, når vi ser startelveren. Og så du tror, Bøjle spiller venstre bak, eller tror du, at Nilsson ryger ud? Ja, det tror jeg. Ja. Jeg tror, Bøjle spiller venstre bak. Ved du hvad, Møller? Jeg er uenig. Jeg er ret sikker på, at Sanka ryger på bænken. Og jeg har også noget, som jeg kan bakke op med, fordi vi to er vel enige om, at FC Københavns... For jeg tror, at det til dig. Nej, vi to er vel enige om, at dem, der følger Copenhagen Sundays, og som er med inde på det, der hedder FCK Debat, som er vores debatgruppe, at det er... Uden sammenligning, de klogeste mennesker i verden. Det er det. Præcis. Og nu skal du høre, vi har jo faktisk... Det er dig ret. Vi har spurgt dem, nej, de kan sgu sig selv ret. Der er altså 70%, der siger, at det bliver VK og Bøjle. 27%, der siger Bøjle Sanka. Og kun 2%, der tror, det bliver en altså samme opstilling som sidst. Så Bøjle kommer i hvert fald ind og spille. Og langt de fleste tror på, at det er Sanka, der må trække det korte strå. Det er vel egentlig også naturligt nok. Han er legespiller. Har ikke været overbevisende. Hvis man ikke er i gang med at snakke med ham om forlængelse og synes, at det ser interessant ud, så er det vel ikke nu, han skal spille? Eller Men hvis man er... og gerne vil gøre ham glad, fordi med sådan som han har spillet, hvis han havde spillet sig ud forbi periferien af Hjulmands EM-trup, så har han jo nok spillet sig lidt ind igen, og der kan det måske være afgørende, ikke, om han får 4 kampe nu eller ej. Hvad betyder det der? Du har det fået betyder, at der var en, der skrev Prynje. Nu er startopstillingen kommet. Er du klar? Ja. Der er en, der er smidt ned. Jeg læser den lige op. Den hedder Victor Nilsson, Jens Dage, Carlos Sækker, Lukas Lerager, Grydebust, Pep Biel, Bøjle, Anker, Vind, Sanka, Falk. Du fik kraftdamme ret. Sanka starter inde i midterforsvaret. Jeg synes jo, noget der skal med til historien her, David, er jo, at VK er vist ved at være lidt af en assistkonge per spillet minutter, tror jeg, han er den, der er flest assist. Yes, det er men det er jo altså det er jo et stærkt hold. Jeg synes, lægger mærke til. Må midtbanen igen? Det er jo Sækker, det er Stage. Jamen den bliver sådan, det er Stage, Sækker og Lerager, der er på midtbanen, ikke? Og Fischer jo valgt fra i forhold til Pep Biel. Så det er jo Biel, der er fremme, og Falk sammen med Vind. Og så er det er jo faktisk et stort slag for mig, at der er jo ikke fundet plads til vores gode ven fra Polen. Så jeg synes, det her ser ret vildt ud. Jeg fatter ikke, han er jo, det vi snakker om før, i min verden, det sikreste. Men Fischer er også fravalgt på holdet. Fischer er også fravalgt. Men så kan det have noget at gøre med Derby også? Sanka spiller kamp nummer 300 i dag, er der nogen, der siger. Nå, hold da op. For FCK. Ja. Der er nogen, der siger Fischer ud, men en lille skade kommer her. Ja, okay. Men jeg synes det virker crazy, at Vilcek ikke er med. Det må jeg bare sige. Især det også, kan fordi jeg har spillet på ham. Det kan jeg jo så røbe nu allerede. Om han kan vel nå at komme ind. Jo, det er da rigtigt. Men han er på bænken sammen med Darami. Det er Kalle selvfølgelig, Marius, Bundo, Kaufmann og Christiansen, der er på bænken. Så der fik men, også svaret på keeperspørgsmålet. Det betyder jo så til gengæld, at vi vil få lov at se Vind i den position, som du og jeg jo synes, han skal spille. Altså helt fremme, fordi spids. Så havde jeg jo kigget på de 25 mål, han havde lavet, eller sådan noget. De er jo alle sammen scoret ind i et lille felt. Så det skal jo være der. Er du rystet, Pelle? Jeg synes faktisk, at jeg sagde jo efter AGF-kampen det her med, at vi kan spille en god halvleg, alle kan score imod os, han famler rundt, Jes Torup. Han sagde jo ligesom, at han skulle bruge det her til at få nogle svar, og det må man sige, jeg troede, at de svar var endegyldige og ret tydelige, men han famler rundt, altså sidst her, hvor han tager Vilcek ud. Nå, men seriøst, hvis de, jeg tror, det var mig, du grinede af, det var noget andet. Nej, der er en hooligan her, der prøver, der står og vifter med noget gult. Nå, det er vores gode ven. Det skal vi ikke bede om.
Men at han tager Vilcek ud imod AGF, hvis de får udlignet der, har vi jo ikke noget modsvar. Jeg synes, det at han bliver ved med at bruge Bundo, er også vildt. Så det her i dag, så det er frist at give Pep Biel chancen. Jeg synes nu ikke, han er overbevisende mod AGF. Men at man ikke får plads til Vilcek på det hold der, det synes jeg er... Sidste vi var i Farum, var det Pep Biel, der scorede sejrsmål efter 80 minutter. Så jeg ved ikke, om det overhovedet spiller ind, men han ved, hvor målet står, som man siger. Ja, præcis. Men spændende holdopstilling. Ja, det er virkelig, det er faktisk spændende. Er smidt op der. Jeg ved ikke, om det har noget med, at man ikke vil have to så stationære spillere imod Nordsjælland, men jeg tænker jo, nu kan jeg ikke lige huske deres forsvar, men det slår mig jo ikke som hverken nogen høje eller store stærke fyre. Der kunne jeg jo godt forestille mig, at en Darami-Vind-konstellation ville være god. Men, ja. Folk siger, at du skal fyre ham en, Møller. Ja, det tænker jeg nok. Ja. Vi siger ikke... Jeg tror ikke, vi skal sige, hvor vi kender ham fra, men vi kender ham, og ja, han er på arbejde. Så, så vi må hellere lade være. Ja. Nå, det, skal vi lige høre fra vores venner hos Unibet? Skal vi så snakke betting bagefter? Eller? Ja, skal vi ikke det? Oh, det bliver petting. Så fedt. Der er nogen her, der skriver... Jeg er for de her små detaljer med blå prikker og FCK-logo og sådan noget. Men der, jeg er billig til salg. Eller hvad det der er en, der hedder Victor, der skriver, der må være noget med Vilcek, siden han ikke spiller. Du havde jo også en teori om, at Kalle måtte have gjort et eller andet. Tror du, de to i... Nej, det var ikke mig, der havde den teori, men vi skal da have afprøvet den. Nu det, bliver jo... Lad det komme an på, hvordan kampen går. Ham og Vilcek, de har snedet sig ud fra hotellet og købt slik og chips uden at få lov eller lavet noget stjålet. Der. Ja, lige præcis. Nej, men det er jo helt, jeg bliver mere og mere, jeg synes, det er lamt, det der. Altså, det må jeg sige. Nå, lamt lige frem. Jeg synes, det er helt, jamen jeg synes simpelthen, Vilcek er den eneste naturlige målscorer, der er i den trup. Altså, ja, men jeg må, på nær vind, nu får vind, så lov også spille efter kampen. Det lover jeg. Det lover meget jeg. Meget gerne. Når vi nu lige har scoret fire kasser, så kan det virke lidt hus at stå lidt malplaceret. Vildtjek. Men Møller, når vi nu lige snakker betting, vil du så ikke sige noget om, at man skal spille ansvarligt? Der er en, der skriver her, spil uansvarligt, sats huslejen, jeg giver en papkasse. Det er ikke det, vi synes, Jacob. Nej, det er det ikke. Jamen, vi har jo en bettingpartner, der hedder Unibet. De hjælper os med at udkomme med de ting, vi gør. Og når vi så vifter med deres flag, så plejer vi også at sige, at man skal tænke sig om, når man better. Betting, det er voksenunderholdning. For nogen hænger det sammen med fodbold, men man skal tænke sig om. Og man skal lade være at spille for mere, end man har råd til at tabe, og man skal ikke spille huslejen op og alt det der. Nu du lige siger voksenunderholdning, ikke? Så kommer jeg lige med en... Jamen det er bare fordi, at på Facebook var der sådan et opslag, hvor der stod, hvilken film skræmte dig som lille? Og så kender jeg en, der så svarede, Debbie Does Dallas. Det var rimelig uden at kende filmen, kan jeg næsten regne ud, hvilken genre vi er over. Ja, vi er nemlig en genre, hvor det er en pige, der er sammen med møder en del unge herrer i løbet af en aftens tid eller sådan noget. Så rimelig grimt. Møller, vi har en eller anden bettingstilling, og jeg tror simpelthen ikke, at jeg har fået den med. Nej, det er klart, du ikke har det. Jeg tror sgu, jeg prøver lige at kigge hernede. Der er noget her. Det ser ikke godt ud, det der. Det gør ikke. Nej, det ser ikke godt ud for dig, Pille. Kan du rette op på det i dag? Det tror jeg ikke, men jeg havde jo egentlig satset på, at du troede, du skulle redde det i land. Jamen lad os se, du får den simpelthen her. Jeg havde troet, at jeg skulle, og det bliver jo grimt nu. Vilcek scorer første mål til 5-40. Det er jo i hvert fald et skud efter at gå efter guldet, Møller. Det er første gang en af os er diskvalificeret, eller hvad vi... Jeg ved ikke, hvad gør vi i den her situation? Jamen, vi støtter os til Katrine Jensen, som skriver, at vælge Camille fra en direkte invitation til en fyring. Yes, er håbløs. Jeg kunne ikke være mere skal enig. Skal du have lov at ændre dit bet nu, Pelle? Er det simpelthen det, jeg skal gøre? Stå med en helt stor portion largeness? Ja, du er large. Vi ændrer den til vind, score første mål. Det er til samme odds, så vidt jeg husker. Jeg var også lige ved at tage ham. Okay. Så det er til samme. Det er ikke noget dårligt bud med Vind som spidsangriber. Der er du fandme large der, det vil der jeg sige. Der vil jeg skyde på, at de har noget at ændre det, men du får den simpelthen til, var det til fem et eller andet puha. Du kan i et hug, kan du kræftet med... Ja, men du har jo også et bud her, Møller. Lad os lige få den med. Den kommer her. Så nu kan man ikke se nogen af
Jeg følte mig confident i går, da Vukan skrev, fordi det er Vuk, der nogle gange når at lave grafikkerne. Ja. Og så skrev han i god tid for en gang skyld i går og spurgte, og det var inden jeg nåede at få konstateret, altså som sagt, at vi sidst vandt 1-0 og så videre, ikke? Mm. Men en 2-2, den havde reddet mig hjem på den der, så jeg tror stadig på minimum 3,5 mål, det vil sige 3,5 mål, fire kasser. Det er sjovt, du siger det, Møller, fordi... Der vil jeg Unibet så til gengæld og stænge mig en lange mand med 2,20, ikke? Ja, det er lidt, okay, det er lidt et fedtet odds, men ja, hvis vi lige tager kampene mod FC Nordsjælland, jeg ved ikke, om du kan se med her, men så er det jo... Det kan jeg ikke. Altså, der er en 2-2-kamp, en 1-0, en 3-2, en 2-1, 1-1, 0-1, altså, det svinger sådan lidt, men hvis der bliver scoret mål, så bliver der lavet mange. Altså, så, ja, så synes jeg godt, måde, de kunne have givet mig... Der er du fat i et eller andet. Vi må sige, de gode mennesker hos Unibet, som jo udover at være trøjesponsor lige om lidt i FCK, og tribunesponsor på sektionen og alt muligt, jo altså også er FCK-fans og har de højeste odds på FC København. Så at de jo, altså, vi skal ind i det maskinrum på et tidspunkt og høre lidt om, hvad det er. Det har vi sagt rigtig mange gange, så nu tror jeg, vi snart måske er for ja, det fordi, stort, fordi jeg synes, det er spændende, hvordan det her bliver skruet sammen. Ikke? Lad os lige komme til den, David, fordi vi har jo, Vuk har jo sit lille bettinghjørne her, som kommer på her. Han spiller på, at Camille laver 2 mål. Det er heller ikke et dumt bud til 8,5. Det, der bare slog mig, det var Kaufmann gav 9,5 eller sådan noget på at lave 2 mål i samme kamp. Ja, ja. Og hvis jeg kigger tilbage, så har han lavet 1 mål i 30 forsøg eller sådan noget. Så det synes jeg hedder med et fedtet odds. Altså, det virker... Vi kommer til at køre Vuk på banen med sådan nogle lidt, det vi kalder de lidt crazy bets, som ikke er fuldstændig farfetched, men altså nogen, hvor jeg ikke tør stille mit bet på højkant i hvert fald. Møller, glemmer du, så husker jeg, ikke? Kender du den sang? Ja. Der er en, der hedder Thomas... Du, så husker jeg det ord for ord. Thomas Ringsted husker, Pelle var også large, da han førte stort, og de startede forfra. Ja, det er faktisk Thomas, rigtigt. Det kunne jeg faktisk ikke engang huske. Vi er sgu gode venner i det her betting. Tak for hjælpen, Thomas. Det er skønt. Nå, men altså... Det her, Møller, det skal jo blive en spændende kamp. Nu står Jan Eliassen som eneste tilskuer her til mit one-man-show her fra danskfodbold.com, så det kan være. Er der lige en hurtig statistik, du lige vil smide i hovedet på mig her? Har du set startelveren? Men det kan være, du kan fortælle mig, hvorfor giver Kaufmann 8-5 som dobbelt målscorer, mens Wilczek giver 9 kun? Kaufmann er skarp i dag. Okay, I hørte det fra Mr. Statistics himself. Skarp på bænken. Ja, ja. Men Møller, jeg smider det er en anden fyr, vi skal have ind i maskinrummet hos på et tidspunkt, fordi Jan, han er jo en gavebod af tal og statistik og historie osv. Og så ham må vi også på et eller andet tidspunkt lave et eller andet med. Jeg smider lige en på her, Møller, nu skal du se her. Altså, begge hold har scoret i FC Københavns seneste 7 kampe. Det er jo, altså, det er jo ikke et højt odds, men det er jo også sådan en... Jeg tror ikke, vi går fra banen med et clean sheet, særligt ikke med Gryde på mål. Hvor er du i den? Jamen altså, jeg troede jo, det skulle ske her. Hvad var det så for en kamp? Det var det AGF ude eller sådan noget? God kamp. Mm. Og så eksploderede det jo fuldstændig. Ikke? Jeg håber jo altid på vores keeper. Jeg ved, hvor glade de bliver osv. Men det er jo ikke, altså, statistikken taler jo ikke for det overhovedet. Mm. Nej. Ja, det var AGF i parken, ikke, hvor det stod 3-0 et godt stykke tid, men så enten alligevel 3-2. Præcis. Der er blevet nævnt tidligere, at Camille ikke er helt klar, så må de kraftdamme få ham klar. Altså, det vil jeg også sige. Jeg har noget, jeg gerne vil snakke om, Møller. Det er jo det her med, at lige pludselig så bliver det alligevel tæt, og man må sige en ting, som Priske sagde i går. Man siger meget om det her Superliga, men det bliver spændende. Altså, det er 3 spændende runder, ikke? Altså, det må jeg sige. Og det var jo det første år, vi havde den her nye struktur med det her. Der var FCK jo så suveræne, at det blev totalt lala. Ja, men det var ligegyldigt. De seneste par år har jo været mega spændende, uanset... De år, hvor FCK ikke rigtig gider, der skaber det altså noget spænding og giver nogle fede kampe, ikke? Ja. Og når vi så tilmeldt har fået de der vilde opgør mod AGF og så videre, og Midtjyllandskampene er jo en lille smule anstrengende som FCK-fans, men de har jo faktisk potentiale til at kunne noget. Så ja, jeg synes, det må man give dem... Der kommer LB-sheriffen kørende. Er det noget med, det er et hollandsk firma? Eller ja, jeg tror, det var sådan en hollandsk firma. Jeg var også man lidt, jeg til kan at huske, sige, hvordan de havde fået den her liga op. De havde jo fået et eller andet helt vanvittigt beløb for den der konsulentydelse, ikke? Altså, du ved, som man egentlig kunne sige, den er de bare trukket ud af en skuffe. Men altså, det kan et eller andet. TV-selskaberne er glade for det, tror jeg.
Der er en, der spørger her, Peter Pam spørger, hvor lang tid jeg bruger på at sætte mit hår. Ikke så lang tid, men til gengæld så skal jeg jo klippe det relativt tit, Peter. Så jeg bruger sgu alligevel en del tid på det. Skal også klippes i morgen. Hvis Christian, min frisør, kigger med, så jeg kan han godt sige, se, at det er sådan helt, dage her, det er helt skraldt. Sådan en dag her, hvor solen skinner, man, der skal man ned og med en pas på. Man kan hurtigt blive forbrændt, ikke også, Jakob Sams? men det her med, at det er så spændende. Lad mig lige prøve at smide noget statistik på her, Møller. Det her er simpelthen slutspillet, altså de kampe, der har været spillet i slutspillet. Og der kan man se, at FC Midtjylland godt nok har 13 point, men kun et snit på 1,86. Og Brøndby, nu vandt de jo godt nok i går, men de ligger og roder rundt. Helt nede med et snit på 1,43 i slutspillet. Det er jo ikke sådan, man går ind og laver et mesterskab, og FCK, hvis vi vinder i dag, så har vi jo klart det højeste snit. Det højeste snit, og også flest point. Mm. Altså, hvis vi vinder, så har vi 16 point, og jeg kan ikke regne snit ud. Men så ligger vi jo på noget, der ligner et mesterskabssnit, så man må jo faktisk sige, at altså, skal jeg sige, at Torup har fået samlet stumperne op. Altså, bedømt på, når vi skulle... Jeg var jo meget bange for det her... Står du ved at give Lars Seier ret? Nej, det er ikke. Det kommer vi tilbage til. Fordi jeg var jo sådan lidt nervøs ved at gå ind i det her slutspil, fordi vi havde vist, at vi ikke kunne tage med hen, og alle kunne score mod os. Vi kunne kun spille en god halv og alt det her. Og nu skulle vi møde alle de gode hold. Men man må bare sige, at det er jo faktisk gået over al forventning, pointmæssigt i hvert fald. Vi kan altid snakke om en 2 AGF-kamp, og vi kan snakke om alt muligt andet. Brøndby, hvor vi scorer 2 mål i overtiden osv. Men pointmæssigt, der er det her, i hvert fald i min bog, over al forventning, at vi ligger med en snit på over 2. Jamen Midtjylland ligger vel for hele året, altså hele sæsonen nu på 1-9-2 eller sådan noget. Jamen det er sjovt, ikke? Fordi den har jeg med her, Møller, så den får du lige med her. De ligger nemlig på 1-9-3 for sæsonen, som jo er det, jeg plejer at kalde en AB-sæson. Det er jo sådan en sæson, hvor AB har mulighed for at vinde, eller nogle af de andre, når alle topholdene ligger og gør det dårligt. Ja. Men 1-93 er jo et vanvittigt lavt snit for et mesterhold. Det er jo det. Altså, de år, hvor FCK ikke gider, der er mesterskabet billigt til salg. Sådan er det bare. Ah, Møller, det er jo ikke helt rigtigt, fordi hvis vi har også noget andet statistik med, som viser, at Midtjylland faktisk har leveret nogle OK pointsnit. Fordi det er jo det, der er det, jeg vil sige til Lars Seier. Jeg smider lige på jer. For det første skal jeg sige om Lars Seier, at vink her. Kommer der nogen her, så jeg skal lige se, hvem det er. Ja, vi får lige LB med ind her. Men han har ikke nogen mikrofon, så han kan bare lige sige hej. Ja. Hej, god kamp, Forza. Vinder vi, Lars? Ja, vi vinder 2-0. 2-0 har direktøren lovet. Det er fint. Ellers så er der gratis fadøl til Darby på... Ej, vi skal nok, ja. God kamp. Stærkt. Det er stærkt. Om du får lige den her på. Jeg skal lige sige med Lars Seier, at han blander sig jo i alle mulige debatter alle steder. Jeg er ikke altid enig med ham, men jeg synes kraftedeme, at det er et frisk pust med en mand, der har en mening, ikke er bange for at stå ved den, og som altid svarer pænt, jeg skulle til at sige pænt og høfligt, det er jo ikke sådan det, han gør, men han er sgu altid ærlig og svarer direkte ud af posen. Men her, der siger han, at han svarer egentlig på, at Steinlein er ude og mobbe FCK lidt, og siger, ja, det er helt okay. Hvad siger du? Kan jeg lige lukke dig med bare 10 sekunder? Nej, men så spørger jeg, nu gør jeg noget, man ikke må. Nu taler jeg til en mand, der står uden for billedet, fordi så kommer du ind, han retter lige kæde. Jamen det er troligt, det er jo fordi, vi står her, og du kan jo ikke høre, hvad vi står og snakker om. Men vi står og snakker Lars Seier, som jo blander sig i debatter. Så kommer jeg jo til at tænke på, er han lidt en gave for sådan en som dig, sportsjournalist på Ekstrabladet? Ja, det er der på en måde, der sker jo noget. Kommer en mand som ham ind i butikken. Og selv sådan en kedelig Facebook-tråd en søndag eftermiddag kan give stof til en artikel eller to? Hvis temaet er til det. Så er det jo ikke, hvis der er kedeligt, så er der ikke så meget i det. Men der sker der endelig lidt på den front. Stærkt. Tak skal du have, Troels. Vi ses derinde. Ej, det er også tageligt, vi sådan hiver folk ind, men det slog mig bare, da jeg så Troels fra Ekstrabladet, at det er jo lige præcis sådan nogle folk som Lars Seier i fodbold, som også gør, at der er lidt at skrive om, og man har også nogle karakterer, der ikke er bange for at åbne munden. Der er jo ikke noget værre end sådan et helt persongalleri, som aldrig åbner munden, fordi det kan, så kan de have nok så mange holdninger, hvis ikke de får noget ud af det. Præcis.
Nå, men Møller, nu håber jeg, at jeg kan komme tilbage. Det er jo live TV, jeg synes, det er super fedt. Vi skal endelig bare afbryde, fordi det giver sgu lidt dynamik i det, vi laver her. Men lad mig lige gå tilbage til sejr her. Det han skriver her, det er jo de sidste 20 kampes resultater, og jeg ved ikke, om man kan se det, men der har FCK 38 point, så vidt jeg lige kan se, og FC Midtjylland har 37. Og der skriver jeg så til Lars Seier, prøv at høre, det der, det er small deck energy, fordi det der kan vi bruge til lige præcis ikke en skid. Altså, det får vi ikke nogen pokaler i skabet af. Og jeg kan nemlig huske, at der var en årrække, hvor Midtjylland turnerede med sådan en historie med, hvis sæsonen var kalenderåret, så ville vi have vundet mesterskabet. Jo, men I bør ikke finde nøglen frem til pokalskabet af den grund. Og du skal lige, du skal også lige tilføje, at du vælger jo at skrive det med altså fra Sundays profil, hvor hvis vi skriver sådan nogle ting, så er vi jo sådan en lille smule gemt bagved. Og du plejer jo ellers ikke at være bleg for at stå ved dine ord. Nej. Men det behøvede du så heller ikke, fordi han svarer dig jo i noget i stil med den her god med dig, Pelle. Ja, præcis. Han havde gennemskuddet over mig. Men det jeg bare ville sige, det er jo tilbage til det her med, at jo, det er fint nok, at vi over de sidste 20 kampe er bedre end Midtjylland. Hvis vi havde valgt 7 kampe, havde det måske set anderledes ud. Men hvad er det for 15, et cut 20 kampe? Der må du lige hjælpe mig her. Ja, det ved jeg heller ikke. Det er sikkert det er cut, Møller. Fordi Torup kommer til efter 4 kampe, ikke? Det er det ikke. Det er sikkert bare et cut, der gør, at hans billede ser godt ud. Det er jo ligesom, da Torup var ude med de sidste 7 kampe, ikke? Og så tog vi de næste 7, og så det ud af helvede. Vi har jo også lige stået og gjort det med slutspillet, ikke? Man sætter jo så nogle gange lige streg. Ja, men slutspillet er jo en streg, man kan sætte. Altså, her møder vi de gode hold. Men hvis vi kigger på året som sådan, så er det her jo også, fordi FC Midtjylland præsterer usandsynligt ringe i forhold til et mesterhold. Der kommer lige nogle tal på her. Mm. Altså, vi har jo altid sagt, at et mesterskab, der skal du ligge godt over 2,1 eller sådan noget, for at du er med, ikke? Og her kan man jo se, at med de der 1,96, de ligger på, det vil altså kun give et mesterskab meget, meget sjældent, ikke? Nu kan man sige, jeg tror, at de første dernede, altså FCK har engang vundet med 1,85 i snit, men det må have været dengang, der kun var 2 point for en sejr, ikke? Herfølge har også vundet en gang. Herfølge har vundet en gang med 1,7. Er de med der? Ja. De er med der, helt nederst, ikke? Men, og der er nogen med her, fordi jeg mener faktisk, at Midtjylland har et bedre snit med deres seneste mesterskab, som ikke er med her. Mm. Men man skal jo, de seneste mange år har man jo skulle op og ligge, i hvert fald over 2,15. Mm. Og så kan det godt være, at men som Lars Seier har med her, når vi gør det bedre end Midtjylland over 20 kampe, eller hvis vi tager den her med slutspillet, hey, vi gør det bedre end Midtjylland i slutspillet, men det er jo ikke det, det handler om. Det handler om kontinuerligt at ligge på et snit på 2,10, 2,15 eller derover, hvis man skal være danske mestre, så nytter det altså ikke noget, at man kun kan gøre det noget i tiden. Når det er sagt, så er jeg super begejstret over den måde, vi har havlet point sammen. Jeg er ikke begejstret over spillet og det her, men jeg er super begejstret over den måde, vi har fået hakket point sammen her i slutspillet mod de gode hold. Det må man sige. Mm. Det peger jo fremad. Altså, det peger den rigtige vej, ikke? Jo, det gør det, og spørgsmålet er jo så, hvilken vej det peger, fordi der er jo dem, der hele tiden har sagt, jeg har jo hørt masser af eksperter sige, også gennem altså, de dårlige perioder her i år, men næste år har jeg dem stadig som vinder, men, og hvor vi But må why? Sige, hvad er det, I har det i, og der er det jo så, jamen det bliver jo sindssygt spændende at se, hvad der sker i det transfervindue. Vi hører jo sådan nogle ting, som at det hedder 6-8 ud, 3-4 ind, eller sådan noget, ikke? Mm. Vi har jo også en hel her, altså vi kunne stille et halvt Superliga-hold med legespillere bare, ikke? Men det er jo også, når man kigger på, jeg ser lige skiltet på igen om lidt, altså de kampe, vi har vundet, jeg ville hellere være Midtjylland, ikke? Altså det kan godt være, at de har færre point end os, men de har haft nogle trygge kampe. Vi vinder jo alle vores kampe med et mål på nær den ude i Brøndby, og man kan også se, hvis man kigger på stillingen for slutspillet, så har vi jo en måldifference på 2, de har en på 7. Altså en målscore på 15-8 i forhold til 13-11, det er jo helt vanvittigt, at vi som et supposedly tophold, at vi kun har en måldifference på 2 mål, ikke? Altså, ja, det vilde er vi så, at vi faktisk har vundet kampen alligevel, fordi vi vel stadig er dem, der har scoret flest mål. Ja, der er Christian Braginski skriver her også, kig på målscoren i slutspillet, det er fuldstændig elendigt, altså, og det er det jo, at vi lukker... At vi lukker 11 mål ind i 6 kampe, altså det er jo
Skandalo, skulle jeg til at sige. Ja, ikke? Altså, de er blevet for tætte kampene der, og det er den her evige sang om en... Vejle lukker 7 mål ind, ikke? Altså, så ja, det er... Det er og er jo overlevet i, i Superligaen. Vi skal jo sende en lille hilsen til Pierre Bengtsson, som har været med til at redde Vejle i, i Superligaen. Ja, jeg tror, jeg tager en snak med ham herinde de kommende dage. At nu kan jeg sgu ikke lige huske, statsene på første division, men det ser ud som om det er nogle jyske hold der rykker op, ikke? Så næste år der er det altså BIF, FCK og FCN, og så er resten simpelthen i Jylland, hvis man tager Odense med som et Det hedder 8 jyske hold næste år. Det bliver endnu mere tidskrævende at dække Superligaen. Det er jo ikke den store forskel, fordi at det er jo kun Lyngby som ryger ud fra Sjælland, men det er jo mærkeligt. Hvis man bor, hvor jeg bor, så betyder det noget, om man skal til om man skal til Viborg eller man skal til Lyngby, vil jeg sige. Præcis. Og det er vel Silkeborg og Viborg der rykker op, så vidt jeg husker, eller er det helt jeg kan jo tjekke det. Jeg står jo med det man kalder en laptop. Det er mange dårlige kampe i Silkeborg. Ja, det er Viborg og Silkeborg, der ligger til det. Men i den række, hvis man bare skal kigge lidt fremad også, altså, så er det jo sådan noget som Esbjerg og nogle af dem, der rykker ned næste år. Det er jo ikke fordi, der er nogen sjællandske hold. Jo, Helsingør og HB Køge, men det ser jo ikke som seriøse fremadar. Altså, det er sådan lidt... hvorfor kunne man ikke få et godt hold mere på Sjælland? Altså, ja, det, ja. Altså, nu kan folk have alle mulige følelser omkring Lyngby, gode og dårlige osv., men de satte jo en lille slutspurt ind, men ryger jo ud i går med brask og bram og 3 kampe igen, så den var svær, men de, altså, sømmet i ligkisten er et selvmål, ikke? Så bliver det heller ikke meget mere... Men det er jo også det der, når du ikke længere har noget at spille for, så bliver det jo lidt ligesom med Nordsjælland, så bliver det lidt nogle vanvittige kampe. Men jeg er da glad for, at Stage starter ind. Vi kan jo lige tage... vi har jo den her man of match ting. Det synes jeg lige jeg vil gøre noget reklame for, fordi det synes jeg er en god idé. Den kommer simpelthen her, at efter hver kamp så på vores Facebook side der er der et link, og det kommer selvfølgelig på vores website. På vores website der vil der være en afstemning, hvor man kan stemme på man of match. Man kan faktisk give alle spillerne stemmer. Dansk Kurier og Transport. Præcis. Så der kan man give alle spillerne stemmer, og de sidste 2 gange har Jes Stage vundet. Det er noget, vi indførte i slutspillet, og vi kommer også til at bruge det til at evaluere truppen, fordi jeg tror jo på, Møller, at der er en lille del af popularitetsafstemning i det her, hvem folk godt kan lide. Det vil være. Det modsiger Stage jo så en lille smule, ikke? Ja, tror jeg. Præcis. Og jeg tror jo også, at når du tager det aggregerede billede, altså det her wisdom of the crowd, som man kalder det, så tror jeg faktisk, det er ret præcist på, hvem der gør det godt, og hvem der gør det skidt. Altså, og i den sammenhæng, så er der i hvert fald nogen, det kan vi snakke om, når sæsonen er gjort op, så er der i hvert fald nogen, der har gjort det mindre godt konsekvent, kan man... Det kan være, der sidder nogen og kigger med og tænker, hvordan stemmer man der? Jamen det gør man altså ved at pille med få minutter efter kampen, alt efter... hvor slemt et nederlag, eller hvor fantastisk en sejr det har været. Hvis Pelle er i rigtig dårlig humør, så ved jeg godt, så tager det lige et par minutter ekstra, før det link det kommer op og flyve. Så skal han lige have faret sin egen laptop op fra gulvet. Der er nogen, der dobbeltscreener her, Møller, som sidder og følger med i Kalanis optakt, der siger, at Gravgaard og Flemming Poulsen forstår sig heller ikke, at Gryde får lov at vogte målet. Så vi er jo ikke enige om det der. Det er jo lidt sjovt, det her med, at man sådan bestemmer sig for, nå, nu står han, koste hvad det vil, og uanset hvad fanden der sker, så står han de næste 10 kampe. Men det er jo ikke et fuldstændig ukendt fænomen. Vi har også tidligere beskyldt Ståle for stadig at holde fast i nogle spillere osv. Han fik jo blandt andet indført det dogme, at vi havde Pieters, fordi vi spurgte til ham i det år, hvor han var målfattig, og så fik han også knaldet nogle kasser ind, inden han forlod klubben. Ja, Pieters, som jo også lige er blevet mester. Ja. Med Ludo Goretzk, ja, 10 år i træk. Lysner blev vel også mestre, ikke? Ja, præcis. Med et eller andet kypriotisk hold. Ja. Det må man sige. Nå, Møller, inden vi lukker ned, skal vi lige kigge på noget kampprogram? Det synes jeg er en god idé, fordi det er jo en crazy uge, vi nærmer os. Eller crazy 4-5 dage. Vi har jo derby på søndag i Parken. Det kunne ikke være meget bedre planlagt. Hvis du holder mund, så sætter jeg det lige på her om 2 sekunder. Ja. Så
så er kampprogrammet på. Altså BIF mod FCM i går, som vi jo så, og så også mod Nordsjælland. Og så hedder den jo BIF og FCM hjemme. Det bliver jo to vanvittige kampe, heldigvis med tilskuer på, David Møller. Jamen, det er jo det, jeg var ved at sige før, indtil du så... hvad hedder sådan noget, nådesløst farede mig af vejen, at når nu vi har haft den her forfærdelige periode uden tilskuer, så kunne det ikke have været planlagt meget bedre fra et FCK-perspektiv, end at vi får et derby og en Midtjylland-kamp hjemme med tilskuer, samtidig med, at der bliver spillet en ligegyldig pokalfinale i Aarhus og så videre, ikke? Altså, så ja, det er kæmpe, kæmpe stort. Det glæder mig helt sindssygt, at der er en masse mennesker, som får et derby med på søndag, og som så altså onsdagen efter kan se en Midtjylland-kamp også på hjemmebane. Men nu står jeg det eneste ærgerlige er jo så, at det hedder Randers ude, hvis der skulle være nogle medaljer til FC København. Men så må jeg jo stå og råbe derovre ene mand. Nu står jeg jo og ærger mig endnu mere, Møller, på den der åndssvage Randers-kamp, eller på Nordsjælland-kampen, eller altså... der er jo også nogen, der kunne være gået den anden vej, men altså to eller tre point ekstra lige nu havde jo gjort, at det havde været med en helt anden stemning og entusiasme, man stod her, ikke? Jo, altså. Det er fuldstændig rigtigt. Men altså, vi ved det jo, og man kan sige, nogle af de der dumme nederlag, altså vi kunne have endda ført komfortabelt jo, hvis ikke det havde været for dem. Så ja, det er en ærgerlig dynamik, men det er også derfor, vi elsker fodbold på en eller anden måde. Paris. Som du brænder ind med, Møller? Lidt forudsigelse om kampen her i dag? Jamen, jeg håber jo, at noget af det, jeg vil kigge efter, det er Stage lige så meget on fire, som han har været i de sidste kampe, er Sanka. Jeg tror godt, Sanka kan finde noget energi frem mod sådan en flok grønskolding i Farum. Og så Vind, jamen får vi ret i, at han skal op og spille op på toppen. Altså hvis han nu går ind og laver 2-3 kasser, så bør jeg jo i mixzone efter kampen spørge Jes Torup, om ikke vi bare kan aftale, at det der Vind, han spiller fra nu af. Jeg synes også, det bliver spændende at se Pep Biel på sådan en mere traditionel femmandsmidtbane, hvor der må blive plads og tid til, at han kan have nogle offensive reaktioner. Altså, han er en af de få, der kan sparke udefra. Vi har jo ikke scoret. Vi har scoret et mål uden for feltet og nul på frispark i hele sæsonen. Altså, det kunne være rart at få lidt andre. Det kunne være rart, hvis man gerne ville modbevise den, eller skyde den lidt tilbage. Og så kan man sige, jeg håber også, jeg tror på sagt til dem, sidst vi var i Farum, der var det, der scorede i 80. minut, det så længe behøver I ikke vente i dag. Det håber jeg også, vi får at se. En tidlig FCK-scoring, det ville gøre mig rigtig, rigtig glad. Og tryg. Ja. Nå, men jeg er klar til at knytte en næve. Det håber jeg også, at dem, der sidder og ser med, er klar til at knytte en næve, og så lige få lidt mad i skrutten, inden de skal se kamp. Hvad med dig, Det håber jeg også. Jamen, jeg håber bare, at der er tændt for noget grill hver gang. Ja, du er jo virkelig en pølsekonnoisseur. Jeg er glad for pølse, som man siger. Ja. Ej, Møller, hvorfor skulle du trække ned på det niveau? Sådan er jeg. Jeg er jo barnligt, det ved du. Der er også nogen, der gerne vil høre om Torups fravalg af Kalle. Altså, han har kostet 3 mål de sidste 3 kampe. Det håber vi, du også kan få spurgt om efter kampen, Møller. Vi kigger på det. Ja, genialt. Er vi ved at være der? Vi er der da så fucking meget. God kamp til alle. Jeg God glæder kamp. Mig til at se jer alle sammen. Vi sender jo optakt fra Copenhagen Corner på søndag. Så kom og drik en pilsner og sig hej til os. Forza FC.